The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Football. The name of the game. Ole, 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 ole. We are the champs. We are the champs. I'm ready. Så hugge, hvor det godt! Ej, hvor jeg har det helt udmærket. Godt spil af sov, gutte. Åh, det er synd. Så. Oj, ja. Ugute, han er til stede, Ugute. Det er ganske udmærket. Og upside. Så er den der 1-0. Ja, det er frækt. Ej, det er okay. Så er det 2-0. Ja! Så effektivt er det. Så effektivt er det, når man er et godt hold. Nej! 3-0. Det kører. Det er et fuldstændigt... Der er ingen organisation bag i 93. Lutsch. Ej, der er ikke frispark. Ah, det er en skot hook. Så er der mål. Nej. Nej. Ah, ja, okay.